Jeg vil gerne komme med en indrømmelse. Jeg har levet på en løgn de sidste 10 år af mit liv. Det hele startede, da jeg flyttede til Aarhus. Og så er det hængt ved siden. Jeg giver mig ud for en anden, end den jeg i virkeligheden er. Og nu kan jeg ikke længere. Jeg giver op. Jeg melder pas. Jeg har lyst til at starte på en frisk. Jeg håber I alle, når vi får det her lidt på afstand, kan tilgive mig. Og måske kommer I også til at forstå mig bedre, hvorfor jeg gjorde det. Jeg har en tilståelse, nogle punkter, jeg gerne vil sige. Jeg har ikke nogen smart røv og stor besnuddet med stor lang uddannelse. Det er jeg slet ikke klog nok til. Desværre. Nej, jeg er bare en svinavlesøn fra Vandborg, som har det bedst med lort på tøjet og trives bedst med træsko med halv snud. Jeg kan ikke tegne hus. Og det har jeg faktisk aldrig kunnet. Jeg har altid haft gode kollegaer, og så min computer til at hjælpe mig. Jeg har ikke fortalt min chef det endnu, men nu har han jo som sagt lugtet lumpen. Så har jeg spist flæskesteg. Masser af flæskesteg. Jeg er slet ikke så sund at spise så rigtigt, som jeg går og siger. Og det vil jeg gerne sige undskyld for. Jeg har spist store mængder af mors flæskesteg derhjemme. Alt for meget. Jeg har endda spist flæskesteg om aftenen. Fra køleskabet. Når mor hun går i seng. Undskyld mor. Undskyld mor. Jeg har heller ikke så mange venner derhjemme, som jeg går og siger. Det hele det er bare noget, jeg har fundet på. For herover er det så smart at have mange venner. Jeg kan ikke sparke med begge ben og placere og jonglere. Det har jeg aldrig nogensinde kunnet. Jeg kan kun sparke med venstre, og jeg kan kun sparke hårdt. Jeg er ikke så god til at ramme, men jeg kan skyde hårdt. Og for øvrigt, så er jeg i familie med Adam Werner. Undskyld. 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 Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Ja. Ole, hvad så nu? Bliver du i Aarhus, eller tager du hjem til Vandborg? Har du gjort nogle overvejelser? Det har jeg ikke helt, og så nu skal jeg jo hjem til Vandborg på lørdag. Og så håber jeg, at de kan huske mig. Og de måske vil kende svimmer, kan huske tilbage for den svinavldreng, jeg i virkeligheden er. Og så vil jeg også hjem og måske prøve at finde mig selv igen, og lade være med at spille så smart. Så er jeg jo slet ikke. Så er jeg jo slet ikke. Så er jeg jo slet ikke.